Der kommer mulighed der. Nogle dem af, og så Ole Jakobs Simling. Og FBR på 1-0. Nicky Simling. Der blev sparet an på Skadager. Her kommer han altså tilbage til stolpe. Og der er iskold, den tidligere Brøndby-spiller. Og så har vi altså virkelig starten, der kan ruske op i det her, hvis ikke allerede var sket med spillet de første 10 minutter. Og Brøndby, der i den grad er blevet sat under pres i det vestjyske. Langt indkast, det kommer efter et langtidstryk og et fantastisk dejligt positivt løb af Simling, som simpelthen satser på, at bolden skal falde over det tomme område. Og så sparker han altså bare ind. Og det gør lidt ondt, måske på Brøndby, at det er en tidligere Brøndby-spiller, der skal score det første mål her. Så er Daglund afsted igen. Og denne gang. Rigtig side om sejtgrænsen over for Morten Rasmussen. Og det er Lucina! Og så står der 2-0. Og igen er det for rygende Esbjerg-angreb. Et hjemmehold. En halv time spillet, der har siddet fuldstændig på det her. Og et virkelig nedspillet Brøndby-hold i den første halve time, må vi sige. Og så koger det igen i Esbjerg Idræts Park. Og også ude hos Troels Bæk. Igen meget, meget enkelt. Berglund sender sted i tomme område. Sasa fra Ekholm. Og så kommer det her pres fra Esbjergs spiller, som bliver gjort så fantastisk. Jan Lucena i den. Helt fantastisk. Det er som om, at jamen, der opstår en chance, og han tror på det, og han kommer i det hul. Altså, det er så positivt. Sasa, Jan Lucena og de Det vinde de der bolde på midten. Men der er dømt også straffespark. Og det får igen folk op af stolen af Esbjerg. Josef Elanga, der laver straffespark, og de jubler allerede ind i sparket Esbjerg-spillerne her. Ja, det er jo helt vanvittigt, de her 32 minutter og en forbrydende fodboldkamp. Og det er, og der kan vi se klokken klar straffespark, som Elanga laver på Lasse Kryger. Den er god nok. Jeg ved ikke lige, jeg tror ikke, jeg skal lige se straffespark. Så er vi altså klar til skuelærer fra Hansen, der står klar ved bolden, og der er skuet til 3-0. 3-0 til Esbjerg i den her pokalsemifinale mod Brøndby. Og stadion går fuldstændig op. Og hans første mål, første holdet i Esbjerg, fra Hansen. 3-0. Ja, det er helt vildt det her. Og Troels Bæk signalerer, nu skal I tænke jer om. Og de er rystet, som vi kan se her. Michael Laudrup, der nærmest kan mundaflæse ham. Det kan ikke passe det her. Bestemt ikke uvæsentlig i pokalsammenhæng. Nej, men det er jo helt vanvittigt det her. Det er fuldstændig vanvittigt kamp. Ser et af de første farlige angreb fra Brøndby. Så lad os se. De får Elmander og Eriksen. Der er Eriksen. Og så et fantastisk ryk af Thomas Rasmussen indenom. Og det har vi set ham gøre for at tage det positive løb. Inden bak. Så sparker han altså bare ind. Det er en anden, når man tænker bare om. Så. Ej, så er det Berglund, der måske har fået en fri løber mere. Hvad gør han der? Berglund! Og den er der! Ah, men det han ikke kunne i første halvleg fra Berglund. Det gør han her. Og 4-1 til Esbjerg. Det er altså lige før, der er verden til forskel på 3-1 og 4-1. 10 minutter tilbage, og en Trond Andersen, der er blevet rundbarberet i det brøndby forsvar af Frederik Berglund her. Og jeg havde bud efter den scoring i første halvleg. Nu kommer den så her. Ja, og jeg har siddet og ventet på det, at det skulle ske i anden halvleg. Det var helt oplagt, at Berglund over for Trond Andersen. Det var en overmatchning. Og det er en bold, der bare blev øst op i bagrummet. Og Trond Andersen, jeg ved ikke, han går ned i kadence, som om at han signalerer, at Sasa skal ud. Men Sasa har ikke chance for at nå derude.
Men det er igen klasse af Berglund, han piller den ned første gang. Og Trond Andersen, det, jamen, altså, han er jo ikke hurtigere, så, så det er en del af. Men det bliver samtale inden, det gør det da helt klart. Altså, optimistisk forsvarsspiller. Det er et kanonspark. Jo, han har forlæst. Og Salonsen, som vi altså netop har siddet og rost her. Jesper, der er jo sparket, men det er ikke en solid forsvarspræstation af Martin Jensen. Nej, det sætter det selvfølgelig i gang, men vi skal ikke tage noget fra Johan Amslundsen. Jeg fik sagt, at han var optimistisk. Prøv lige at se det spark, når vi ser det langt skridt. Yeah. Lidt for meget Roberto Carlos over den der. Den der til gengæld, den er klokkeklar. Det må være ordets mål på Esbjerg Idrætspark. Lars Christian Nielsen, så prøver han. Bare lægget frem mod Berglund. Det er et klasse punktum på en klassekamp i Esbjerg. Hverken mere eller mindre. Og her er det altså Frederik Berglund, der igen kan sparke Esbjerg. Ja, måske hele vejen på vej i parken til pokalfinalen. Og han undrer sig derude. Ærger sig måske Michael Laudrup. Men det gør vi på ingen måde over den kamp, vi har fået her i Esbjerg. Og 5-2. Det er helt vanvittigt. Det her, det er... Ja, men det er helt vanvittigt. Selvfølgelig med respekt for alle Brøndby-fans, men det her, det er jo helt, helt vidunderlig fodboldkamp, og et fantastisk mål, som de fleste tilskuere her er glade for at gå hjem med. Altså, Johan Amslunds mål var godt, men det her, det, ja, det er jo ufatteligt, tror jeg, han siger. Jeg ved ikke, hvad det her på svensk. Ja, men Anders. Ja. Så er den ikke helt så åben længere, og vi... Ja, men du sagde det, der var et mål. Ja, men det er så vanvittigt kamp, at nogle gange så går det hele bare op i noget helt utroligt. Og det er Goliath fri, og så bliver der flottet af jer, Michael Svendsen, og jeg er lige ved at tro, at de her spillere, de bliver stående og klapper også, når Esbjerg-spillerne kommer tilbage til næste hjemmekamp, fordi ja, de er altså helt, helt vildt, og Troels Bæk, der kan øjne sin tredje pokalfinale som træner, og en fantastisk afslutning på den her forrygende fodboldkamp, som to hold var med til at skabe. Og selvfølgelig også anerkendende blikke fra Michael Laudrup, og det er stort, og det var det også den her aften i Esbjerg. Troels Bæk og Esbjerg besejrer altså de forsvarende pokalvindere fra Brøndby med 5-2. Tak for oplevelsen, Pelle Vilsgaard. Jeg tror, jeg har selv spillet fodbold i 19 år. Jeg tror ikke, jeg vil med til noget lignende det her. Det er helt exceptionelt. Helt exceptionelt. Så ja, dermed så skal vi så også runde af her fra Esbjerg. Vi tager en kort pause, og så er vi ellers på Feltins Arena til UEFA Cup semifinalen mellem Schalke 04 og Sevilla.